Hallo alle sammen, og velkommen til den video. I dag sidder vi inde på Mario V, og klokken er kvart i natten, så derfor er vi måske ikke lidt trætte, ikke så hype måske. Men ja, vi skal i hvert fald klare dagens løb, som er nummer 10. Og 10. december, dag 10, hvad man nu skal kalde det. Ikke den 10. december. Hvad taler jeg om? Den 16. december, 16. løb, dag 16. Nå, fail. Ja, og lige til at starte med, siger vi altid glædelig jul, og glædelig jul til Kralle. Ja, så jeg skal lige åbne sengen en lille bitte key. Jeg ved ikke, om du har en. Jeg har ikke nogen, fordi jeg er færdig. Nej. Og der får vi to julekeys, som vi bare lægger ind i se. Og så skal vi i hvert fald lige have klaret dagens løb. Kralle, du har lige klaret den, og jeg hørte, du havde meget problemer med den i hvert fald. Ja. Der er egentlig en klisterkarl, der følger sig. Ja, det skal han have lov til. Nå, men lad os hoppe ind i nummer 16. Det gør bare lige sådan her. Så det lige går lidt hurtigere. Det her. Nå. Juleklæder. Der er gennem 10 kager rundt på mappet. Rundt på mappet er der gennem 10 kager, som du skal finde. For at gennemføre dagens løb. Når du har fundet de 10 kager, vil du automatisk blive tilføjet til spawn. Hvor du vil modtage din præmie. Held og lykke. Nummer 16. Og lige til at starte med, så vil jeg lige sige, at pakken står ned i beskrivelsen. Da jeg lige har fået lagt den op fra Mediafire. Så det er ikke super fedt. Skal vi ikke bare starte indenfra? Jeg ved ikke om der er... Jeg mener der er en med det der hul. Der satte jeg ind før i dag. Det her. Du får nok 1 ud af 10. Og så går jeg ind bare højere om. Dernede er der en. Jeg har ikke forstået konceptet med, at du har sådan en boombox-dør på. Nej, det... Det er Blue, der lavede dem til mig. Jeg kan ikke selv tage mig at lave en cape. Lavede den til dig? Ja. Det er allerede alderet den der. Ja, Blue lavede dem selv. Der er mange, der har sådan en der. Ja, det kan også være, men det er stadig Blue, der lavede dem. Og der er også en der. Blue, han er bare en alt mulig mand. Ikke engang nogen alt mulig grafik. Hvad man lige skal bruge. Et eller andet designmæssigt, så kan Blue finde ud af det i hvert fald. Men ja, jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I gerne vil se Mario igen, fordi min nyeste video har på meget få 4 timer begyndt at få mange visninger, så det er mega fedt. Jeg tror faktisk, min kanal var ved at gå død, men jeg vil faktisk ret glad, at jeg så, hvor mange visninger den alligevel lige fik. Så det gjorde mig faktisk ret glad. Der var også en der, og grunden til, at jeg bare går meget rundt her, det er fordi, jeg har placeret dem, så kan jeg sådan, så småt godt huske, hvor bjergene er. Så kan I jo også bare se, hvor det er henne. Ja, præcis. Og jeg kan det er til højre hernede derinde. Var det den, du har problemer med at finde? Nej, det er den der til højre ude på sporen. Ah, ja okay. Det var også den der. Den her. 9 ud af 10. Det er altid den sidste, man har problemer med. Jeg mener, vi gemmer kun en nede i ravinen. Jeg har sikker på, at den er lille cave. Det er der klisterkramlen igen. Ja. Det er efterårsagen, det kan jeg ikke lide. Ja, det kan jeg heller ikke. Han sidder med et t-skål, så jeg tror det er derfor. Jeg kan ikke se. Nå, jeg mangler en gave. Eller en... Hvad hedder det? Ja, en kage. Ikke gave. Hvad taler jeg om? Det er ikke, det er ikke den 7. december, hva'? Det er den 16. stadig. Ja, okay. Der er ikke... Er der noget her? Jeg tror der er en, der må der være en herinde, tænker jeg. Ja, det er der. Den er den placerede jeg for rigtig lang tid siden, så det kan jeg faktisk ikke engang huske. Og der var en der. Ja. Tillykke, du har klaret dig 16, som gave får du 2 points. Så ja, lad os lige gå ned og se, hvor mange points vi har egentlig. Eller kan man egentlig så også points? Det ved jeg ikke. Nej. Points er den... 69, er det, kan det passe? Jeg tror, jeg er på 47. Jeg tror, jeg fik 2 points, at jeg skulle have været der før i dag, fordi jeg lige skulle teste noget. Men ja, det er så, hvad det er. Så ja. Vi vil i hvert fald sige mange gange tak for, at I har set med den her video. Husk at smide et like, subscribe gerne til kanalen. Gå ind og subscribe til Krallese, der vil linke lige nede i beskrivelsen. Gå ind og tjekke ham ud og give ham noget kærlighed. Og så vil jeg lige ønske jer glædelig jul, og så ses vi i næste video. Hej.